Ja, ja, det er lige herinde. Det var hyggeligt, vi kunne komme. Vær så lidt. Nå, så er vi her. Er det ikke engang større? Hold kæft, det lortehus, mand. Det er da fint nok. Nå, hvornår kommer Ella og Jonas så? Jeg tror, de kommer lige nu. Nå, jeg vil lige ind. I kan bare vente her på, at de andre de kommer. Lad os bare gøre det et, så. Hej. Her er stuen. I kan bare sidde der og smide jeres ting her i sofaen. Bare sæt jer i sofaen, eller jeg skal lige snakke med dig udenfor. Okay. Kan du snakke om? Så vi kunne komme. Jamen, det var så lidt. Men jeg synes, det er virkelig fraværende. Ja. Jeg har bare stadig følelser for dig. Men jeg er jo kæreste med Jonas nu. Ja, men jeg ved det også godt, men jeg har bare håbet, at hvis jeg inviterede dig herop, så kunne vi bare være sammen igen. Mm, jeg elsker altså Jonas. Nico, jeg går ind til de andre. Hvis jeg ikke kan få hende, så er der altså ikke nogen, der kan få hende. Jeg dræber dem. Alle sammen. Hvad var det, jeg skulle snakke om derude? Det var bare Nicoline, der ville snakke om noget. Hun synes, jeg har været lidt led mod hende. Milo og Jonas kom lige ud af køkkenet. Hvor er Nicoline hen? Hvad laver du? Det er med dig, din nørd! Fuck, hvad sker? Jeg løber den her vej. Du skal jo ramme. Jeg skal okay. Ikke ramme dig, okay, vil du stikke sig, eller hvad? Har lugt dig en gammel skov. Ej, så må du ind på mig. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nej, mand.